Og der har Ole Bornedal har jo nævnt, at han tænker på en to, og vil du være åben for... Parkeringsvagten. Ja, okay. Ja. Vil du være åben for nattevagten 2? Hvis han kommer med et eller andet fuldstændig fantastisk manuskript, der giver mening, selvfølgelig. Ja, det er nattevagten 03. Alarmen er gået i gang.